Hej, det er Miss Persson her. Jeg vil lige vise mit krudt nummer 2. Jeg købte sådan et, den hedder Bølleposen. Og den vil jeg lige vise, hvad der er i. Der er sådan 2 H. Sådan, eller sortiment hedder faktisk festskud på en måde. Dem er der 2 af. De her H. Og så er der sidste skrig. Det var bare for mig, der fik en besked. Sidste skrig, dem er der 6 af. Eller der er faktisk 7, men jeg har lige taget en. Og så er der de her mega bummer Karl et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Dem der også 2 i. Jeg skal lige sige en ting. Mig og min fætter, vi har den her bror sammen, og vi laver nok en video nytårsaften, hvis vi skal være sammen. Så der er Jumping Jacks. Dem er der faktisk 3 af, men jeg har også taget en af dem. Så er der sådan nogle nødlys. Jeg ved ikke, hvad det er for nogen, men dem er der også 2 af. Så er der sådan nogle knaldild nede. Dem er der også 2 af. Og så er der røgpumper. Dem er der kun 1 af. Jeg ved ikke lige hvorfor. Og så er der snorebasser. Dem er der også. Der er faktisk 6, men jeg har også taget en af dem. Så er der de her, hvad hedder de? De hedder kranier. Dem er der 12 af. Og så er der sådan nogle, jeg ved ikke hvad det er, hissipropper. Jeg ved ikke hvad det er for nogen. Jeg har ikke prøvet dem endnu. Og så er der knaldkugler, eller ja. Det var så mit fyrværkeri den her gang. Jeg tror ikke, jeg får mere i år, men jeg laver noget igen næste år. Nu vil jeg lige give dig 6 gode råd. Brug altid sikkerhedsbriller. Køb og lav aldrig ulovlig fyrværkeri. Hold aldrig fyrværkeri i hånden. Kast aldrig med fyrværkeri. Gå aldrig tilbage til en fuser. Brug altid poser til fyrværkeri. Det var mit fyrværkeri for 2012. Jeg har også en anden video, men jeg nåede ikke lige at få det her med. Så hej.